Hey dudes, det er Kongina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Sims 4. Der er rigtig mange af jer, der gerne vil se endnu mere. Så vi med dudes, vi spiller endnu mere, mens jeg prøver så småt at finde ud af, hvordan man gør det her Sims 4. Hallo, så jeg læste lige kommentarer, I kom med, at der er masser af mega fede tips. Lovely. Off the bump, man. Det kunne godt lide, hva'? Jeg tænkte, det kunne være fedt, hvis vi kunne blive venner med Dina her, men jeg ved ikke helt. Nu snakker hun om en eller anden CD. Ved hun ikke, at det hele er på iPod i dag? Giv en opmuntrende tale, mens vi snakker om en lama. Goddag. Hvor kan vi se, hvad klokken? Okay, det er søndag. Vi skal snart i seng. Vi skal op af skole i morgen. Jeg tror, vi skal i skole. En kop kaffe. Flere valg. Sjov. Lav en pand. Fortæl vidtighed om aber. Ja, det gør vi. Våbenskuffa. Det er bare de samme stemmer fra Spore, de har brugt. Hvem er hende der? Hun ser sød. Hun ser meget sød end Dina. Hallo? Hallo? Hvem er du? Prøv at se en lille prinsesse, mand. Hvor skal du hen? Kald hen. Hallo? Okay, Dina har mistet interessen nu. Alright, undskyld Dina. Undskyld. Gå herhen. Træning. Kan vi også lave... Hallo? Jeg sagde lave mavebøjninger. Så skal du ikke tjekke din telefon. Kan du lave... ja! Apps. There we go, man. Vi er mega sindssyge til det her. Det kan være, hvis de har noget træningstøj. Kan vi få noget træningstøj? I don't know. Vi skal finde ud af, hvem hende den anden prinsesse var. Hun så sød. Vi skal være kærester med en pige. Det er stensikker. Det kommer til at ske. Giv knus, fordi at nu er klokken ved vange. Jeg skal hjem og sove klokken 10:30. Vi har stået her. Rush you too, man. Vi har stået her og snakket helt lang tid. Ja, sportsvogn, det har jeg ikke. Så vi skal hjem og sove. Jeg er lidt... Gør krav på. Nej. Sid her og kan jeg invitere med ham i seng? Det bliver interessant lidt pludselig. Vi skal tidligere op i skole i morgen. Det er altså... Det skal vi også huske på. Hvorfor lyver vi? Vi er ikke travlt. Vi har ikke lavet lektier eller noget som helst. Hvad står? Behov. Blæren. Fint. Så hun er det sulten. Hun har behov for at være sjov. Alright, find et fjernsyn, spil et skak, eller prøv mit computerspil. Skal vi sætte os ned til fjernsyn sammen? Har jeg overhovedet fjernsyn? Det tror jeg ikke, vi har. Okay, vi har, det er et super kedeligt hus der. Okay, så nu vi bager på en helt vildt. Hallo, så. Spørg, hvordan den er spredt grubt rygte. Flere valg. Sjov, kan vi lave noget sjov? Fortæl indforstået vildhed. Og hun fortæller dem første skag. Okay, vel... Hvad er den indforståede vittighed? Det er, at du går ud i køkkenet, eller? Hun er vel sulten? Vi har mere pizzakage. Okay, du skal nå en flyver. Alright, fair nok. Vi ses, Dina. Det var mega fedt. Jeg spiser lige noget mere pizzakage. Klamt. Okay, og så må det være tid til at sove mig. Fordi jeg ved ikke helt, jeg er helt grøn til Sims 4, men som jeg forstår det, så kommer der en skolebus i morgen og henter mig kl. 8. Så tænker jeg, vi har ikke lavet noget som helst lektier. Er det her, vi kan lave lektier? Lektier er vejen frem mod en god karriere. Tigerfrø. Bladfrø. I don't even know. Okay, nu sover vi. Hvad er den her? Kameraindstillinger. Men det er nok fint nok. Eller hvad kan vi her? Start filmoptagelse. Skærmbillede. Okay, det er nok ikke nødvendigt. Hvor hun tid, når hun sover. Hun har taget sin kopperhat, når hun sover. Hun har sådan noget nattøj på. Jeg skulle lige til at tænke, har vi overhovedet noget nattøj til hende? Hun er sulten. Så gå ud og spise noget. Der er mere pizzakage, mand. Ansæt en madleverandør. Spis morgenmad. Røg. Jeg ved ikke helt med penge heller. Vi er nede på $9,000. Der var nogen, der skrev, at jeg skulle skrive sådan en kode. Så fik vi flere penge. Men jeg ved ikke, jeg er lidt i tvivl om, hvordan vi egentlig kommer til at klare os. Fordi vi er en teenager, der er flyttet hjemmefra. Og det hele er måske lidt et problem. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer til at klare os med penge. Vi skal have et arbejde på et eller andet tidspunkt. Hvad er det der? Fortæl en vildhed. Hun har behov for at tale med sig selv. Og fortæl en vildhed. Okay, tal med dig selv. Kan du tale med dig selv, mens du laver røg? Okay, vi skal have et spejl, mens du gør det der. Det er noget federe. Du kan altså ikke tage skole i den her tøj der. Så når du lige har spist pizza, så kan du skifte simmer. Skifte tøj. Hvad har vi? Vi har faktisk forskellige outfits. Okay, første skoledag. Tag det her tøj på. Når du lige har spist din mad. Lad os se. Utilpas, fordi hun er sulten, eller er det behovet derhenne? Okay, og hun skal også lidt tisse. Kan vi overhovedet nå det? Der er gået en halv time, og du har ikke nået noget som helst endnu. Og der er stadig mere pizzakage fra i går, du ikke har spist. Hamburgerkage. Det var hamburgerkage, ja. Okay. Okay, hun er ikke fantastisk til at lave mad, kan vi konstatere.
Skal der mere salt på? Hun stinker til at lave mad. Ej, der er 20 minutter til bussen kommer, mand. Kom nu. Sådan, nyt niveau. Inden for madlavning niveau 2. Okay, og så hen i sengen og spis. Og så skift tøj, og så toilettet. Og så afsted, mand. Kan du... så har vi skiftet tøj. Okay, kan du... okay. Kan du spise, mens du går på toilettet måske? Fordi jeg tror altså, bussen kommer snart. Jeg tror altså, bussen kommer snart. Oh no, Diana. Okay, stop det der røg der, gå på toilettet, og så skal vi ud og nå den der bus. Den kommer om et minut! Okay, vi når det ikke. Okay, det kan være, der ikke kommer nogen bus. Ah, der er nemlig noget. Nu er den 7:08, der er ikke kommet nogen bus endnu. Skal vi ikke i skole, eller? Gymnasieløb, det er skoletid nu. Hvordan kommer vi i skole? Oh no. Okay, jeg troede, der ville komme en bus. Den har sikkert været der et eller andet sted. Ah, vi skulle sikkert... oh no. Okay, Diana, vi kan godt klare den. Vi kan godt klare den. Hvordan kommer vi i skole? Tilbageværende ferie 3 dage. Hvorfor står der så skoletid, hvis vi har ferie? Ah, okay. Okay. Vi har ferie til og med onsdag. Det må være det, der står, ikke? Okay, jamen så skal vi... hvorfor har vi det der tøj på? Sagde du skulle tage et andet tøj på? Hvor blev du af nu? Hun er anspændt. Hvor er hun overhovedet henne? Hun er i skole nu! Så skal den ikke sige... den skal ikke sige, at der er 3 dage ferie tilbage, hvis vi så alligevel er i skole. Okay, hun kan ikke lige gå i skole. Hvad er klokken? Hvornår kommer hun? Hun kommer hjem nu. Okay. Hej, Diana. Velkommen hjem. Du har brug for et bad. Okay, det kan vi klare. Tag et bad. Tag et boblebad. Yeah! Vi skal lige have behov frem igen, fordi... Okay, du skal have et bad, blev der sagt. Og så skal vi ud og være sjove. Skal vi ud og lege spas med jer, fordi det har du mega meget behov for. Først skal du lige i bad. Jeg ved ikke, om vi burde vise det. Ah, okay, spillet tager det fra. Nå, fair nok. Kan man slå det fra på en eller anden måde? Kan man det? Hvis man kan det, så måske lige nævnt det i kommentaren nedenunder. Nej, det skal vi ikke. Nej. Eller skal vi? Nej. Hvis det... okay, jeg ved ikke engang, om man kan slå det fra. Vi har et spejl der. Selvfølgelig har vi et spejl. Hvad du laver i det bad? Vi har altså et toilet til den slags. Åh, oh, mega klam. Alright. Så lad os lige få en... gjort færdig der. Det kan være, vi ikke skal tage det der bad mere. Okay. Lad os tage et andet bad næste gang. Okay, hvem er der skriver og ringer nu? Diana vil gerne komme over og hænge lidt ud. Yeah, man. Vi har brug for at være sjov. Kom bare, Diana. Jeg er lige bad. Hvem er det? Er det Diana? Hvorfor er hun så slottig klæd? Okay, det kunne være, at du skulle tage noget tøj på. Hun er ked af det. Lås døren. Vel som for der. Kan vi lukke hende ind, eller? Læs af. Hallo? Kan du komme ud af den der bad der og lukke din veninde ind? Lås døren for. Nej. Alle på nær Diana. Kom nu indenfor, mand. Sådan. Okay. Ej, hun har kærestesover. Ved du, Diana, lad os sætte os ind. Det kan også være, at vi kan gå en tur, måske. Det kan også være, at vi skal blive kærester. Og okay. Fortæl mig det hele. Hvad har han gjort? Det er ikke præcis. Vi har altså brug for at være sjov. Sjov. Fortæl en vittighed om mimikker. Ja, det kan vi. Ja, mens hun fortæller om dinosaurer, så fortæller vi et eller andet sjovt. Om en lama igen, du har fortalt historien om lamaen jo. Okay, jeg synes også, vi har noget andet tøj på før. Noget med noget fjernsyn. Det er jo skyreøjne. Okay, det synes hun var mærkeligt. Eller? Nej, jeg tror godt, hun kan lide det. Spørg om Juhu. Jeg ved ikke, hvad Juhu er. Men lad os spørge om det, mand. Skumbegæ? Jeg ved ikke, hvad Juhu er. Et nært forhold. Er det det, vi er, eller? Hvad er den her bar så? Jeg tror, den skulle helt op for at være ven. Okay, lige nu er vi ven. Så hvis vi får den helt op, så kan vi måske gifte os. Lad os prøve at se. Lad os lave noget mere sjov. Fortæl den. Lav en parodi. Vi laver lige en parodi. Prøv at lægge telefonen væk. Du har gæster. Nej. Du har gæster, blev der sagt. Se, vi skal irritere nogen. Nej, det kan vi ikke. Men vi kan lave ballade. Vi kan lave ballade, flere valg. Ballade. Nej.
Vi kan ikke lade være at lade hende. Sådan. Vi vil gerne være gode venner med din her. Vi kan ikke lade ballade med hende. Men vi kan måske gå ud og lave ballade med nogen sammen. Yeah. Kan vi ikke gå en tur eller sådan noget? Lad at kende irritere. Nej, måske give udtryk for beundring. Det gør vi. Noget med en coladås. Det er ikke. Jeg ved ikke noget med en sol, fortæller vi nu. Jeg håber, hun får det bedre. Nu tager et billede sammen. Det skal vi have. Vi skal også lave lektier og sådan noget. Oh, klokken er lavet 6. Vi er glad. Underbør. Nu fortæller hun historien om Lavan. Det var min historie, mand. Skram. Nej, fortæl en hemmelighed. Jeg tror, det her er de sjove ting, ikke? Og det er det, hun har lidt brug for. Så nu laver vi lige den der skøre ind igen der. Hun kan godt lide det. Hun elsker mig for det. Og det er mega cool. Men jeg tror altså ikke, vi skal irritere hende. Det er ikke planen. Nej. Hvad får vi så nogle nye at snakke med, Dina? Får vi nogle nye... Jeg tror, det er sådan nogle missioner eller sådan noget. Jo, bliv færdig med lektie. Slap af. Okay, det kan videre med moster der. Kan vi ikke? Hvordan træner vi? Flere valg. Handlinger. Hvordan gør vi det der? Jeg kunne tidligere. Tag en løbetur. Okay, Dina, jeg tager en løbetur. Du skal være velkommen til at komme med. Nej. Okay, vi skulle måske have skiftet løbetøj. Okay, det gjorde hun selv. Mega cool. Dina, skal du med? Nej, det skulle du ikke. Okay. Alright, så tager vi en løbetur. Kunne vi måske have fundet noget lidt mindre sexet? Fordi det der, det er det mest usexede i hele verden at løbe i. Og skal du se dig for, når du går vejen? Det skal du måske også. Kan vi ikke følge en sådan kamera måde på en eller anden måde? Nu bliver det. Der. There we go. Sådan. Og så vi ud at løbe. Jeg ved ikke, vi skal ikke have nogen nye venner her, vel? Det er ikke planen. Vi skal bare ud og sådan se, der er piratskib, og der er nogen nede, eller nogen har børn eller muligt. Hallo. Men målet er ligesom, at vi skal holde os i nogenlunde form, tænker jeg. Så bare nogen kunne tænke sig at kysse os senere. Fordi det er målet. Det er målet for enhver, der spiller Sims. Det må det simpelthen være. Hå, er du færdig med at løbe der? Du har løbet 200 meter. Skal vi se, om vi kan finde nogle frøer? Der var nogen, der sagde, at jeg kunne sælge de der frøer. Det er altså mærkeligt. Hvad skal vi med de her frøer? Vi går væk. Alle laver bare træ. Kan vi også? Vi kan tale med os selv. Kan vi gøre det, mens vi løber? Lav en gruppe. Nej. Ikke nogen gruppe nu. Okay. Hvordan træner vi? Jeg vil også lave de der... Okay, klokken den er 8, og vi har ikke lavet lektier nu. Okay. Vi er nødt til at lave lektier. Vi er nødt til bare indimellem at lave lektier. Lav lektier. Sådan der. Stop løbetur. Gå hjem og lav lektier. Dina, jeg er virkelig ked af det, men jeg skal altså lave lektier. Nej. Det kan du ikke nu. Ej, vi skulle have lavet sjov med nogen, mens vi var derude. Okay. Kom så, ind og lave lektier. Klokken er 8, og du har ikke lavet skyggen af lektier endnu. Det er et kæmpe problem. Sådan. Okay, hvor laver du lektierne? I sengen. Ja. Vi har... Dina. Jeg er ligesom ved noget. Jeg vil noget, Dina. Kan vi tage ud og spise sammen? Kan vi tage ud og spørge om Juhu? Det ved jeg altså ikke, hvad det er. Kan vi ikke tage ud og spise sammen med sådan noget handlinger? Invitere til... Invitere til hvad? Betør. Kan vi tage ud og spise? Kan vi gøre mig et eller andet? Dina? Invitere op til... Nej, det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, men jeg har brug for at spise. Er de stadig gode, de her? Det er de nok ikke. Okay, vi får aldrig nogensinde lavet lektier. Dina, du forstyrrer helt vildt. Ej, det er sådan rigtigt, Dina. Så står der bare mad over det hele, og mega klam. Dina. Nu, vi laver lektier. Sådan. Okay, hun hørte det nu. Jeg burde virkelig se at komme afsted. Tak fordi du vil hænge ud. Vi ses senere. Hvad er det? Udvide alle beskeder automatisk. Fint, mate. Okay, har vi lavet lektier nu? Jeg vil være træt af at lave lektier allerede nu. Så lad os rydde op. Og så lad os få... Kom på toilettet. Og lad os få noget mere mad. Ansæt en madleverandør. Aftensmad. Ostetoast.
taco med fisk. Det er ulækkert. Salat fra haven. Vi har ikke nogen have. Okay, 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 okay. Jeg ved ikke helt med de her lektier der. Åh, der er sådan en grøn bar. Vi er halvvejs. Kan det passe? Okay, vi kommer til at være sent op så. Vi skal lade vores lektier. Tror jeg. Åh, hun skal virkelig tisse nu. Okay, du fandt nu lektien. Okay, rydder vi op der. Gå ud og tisse. Eller bedre. Sådan der. Sindssygt til Sims 4. Vi er sindssygt til Sims 4, mand. Hvordan får vi energi? Okay, hun er altså ikke fantastisk til at lave mad. Men det går. Det går. Okay, og klokken den er... Den er mange alligevel. Er du snart færdig med at spise? Det tager lang tid at spise. Det tager 2 timer at spise eller sådan noget. Det er crap. Sådan der. Okay, så er vi klar til at gå i seng. Hvad nu gør? Hvad er det der? Hvad er tallerkenen op? Det er lige meget. Kan vi ikke sove? Vi sover der. Alright. Okay, i morgen vi er nødt til at få noget mere ud af det. Vi er simpelthen nødt til at få lavet lektier. Vi er nødt til at lave mere sjov. Fordi jeg ved ikke, hvad der sker, hvis ikke hun får nok sjov i sin hverdag. Jeg tænker, det kommer til at gå godt så. Kan vi egentlig bygge? Jeg tænker, kan vi ikke give en fjernsyn hernede? Hvordan var det, vi gik ind i den der byggemode? Hvordan der? Det er væggeskåret. Og det crap. Byg! Okay, avanceret styring. Det har vi styr på. Overhovedet ikke styr på. Genstand i forhold til funktion. Nej. Husholdningsinventarliste. Hvordan er... Okay. Fjernsyn. Yeah. Fjernsyn. There we go. Den er låst, den der. Hvorfor er den låst? Nej. Okay, kan vi få bare et billigt fjernsyn? Ind. Det der. Kan det hænge? Kan det ikke være på væggen her? Det kan være på gulvet. Hvordan hæver vi det? Kan vi hæve det? Du kan hurtigt kopiere genstanden. Jada, jada, jada. Det er fint. Forhammerværktøj, hvis du river ting ned. Designværktøj. Rydder genstanden. Eller fortryk igen. Roter hold i genstanden. Men kan vi ikke? Gennem grunden. TV! Okay, vi kan... Skohornet. Hvad er det? Fjernsynsbord. Altså, vi burde jo lidt designe en eller anden form for spisestue eller sådan noget. Men nu har vi da et fjernsyn. Nu har hun da et fjernsyn i sit soveværelse i det mindste. Det er da altid noget. Det er da altid noget. Gå nu væk! Fordi lige nu, der ved jeg ikke, hvordan vi kommer til at tjene penge. Hvordan kommer vi tilbage til der? Liv. Hvordan? Der er der kommet fjernsyn hen over natten. Easy peasy lemon squeezy. Nu is, hun har brug for at være sjov. Hun har mega meget brug for at være sjov igen. Hun skal faktisk ikke engang. Hun skal dårlig nok tisse. Hvor hun vil alligevel. Okay, er du sød og stop? Du skal i skole om 10 minutter. Hvad? Stop. Stop, sov. Oh no, hun har brug for... Oh no, du skal være i skole om 10 minutter. Prøv lige at tage noget pænt tøj på. Det der tøj. Jo, tag det på, mand. Okay, det går da ikke til i skole. Det er lidt grimt. Okay, du er nødt til... Du skal være i skole om 2 minutter. Oh no. Okay, er hun så i skole nu? Hvorfor tager hun det der tøj på? Det skal hun da ikke... Ja. Okay, jeg føler lidt... Hun ikke helt gør, hvad jeg siger altid. Jeg føler lidt, hun lever til dig liv. Penge på badeværelset. Diana opdager, at der ligger nogle penge ved håndvasken på toilettet. Skal hun snuppe pengene og gemme dem i sit skab, eller give dem til skolens rektor? Giv dem til skolens rektor. Der er nogen, der har tabt nogle penge. Det kommer ikke til at ske. Altså... Gem den. Haps! Okay, Diana tager skole. Come on, Diana. Kom hjem. Kan hun ikke lave noget sjov i skolen? Ej, hvorfor? Når hun tager i skole, så kommer hun bare til at stinke helt vildt. Det forstår jeg alligevel ikke. Okay, det er svært at være teenager. Vi kommer ikke tidligt nok i seng. Vi kommer for sent op. Og vi lever ostetoast. Og hvad der er, tæt bad. Et almindeligt bad den her gang, hva? Sådan der. Okay, hun har brug for noget mad bagefter. Spis frokost. Hvad kan hun få? BLT. Taco med fisk igen. Kan vi fjerne den? Ostetoast. Hun kommer bare til at leve af ostetoast. Var det ikke sådan et bad, du tog også før? Eller bare mig? Ah, der er nemlig okay, ingen Diana i dag. Klokken den er... Det er også meget dagen går med skole. Skole er super nederen. Fuck hvor vi hader skole. Hele dagen går jeg med det lort, mand. Hvordan skal vi nå at leve vores liv, så? Hvordan? Okay. Ja. Svup. Okay, så skal vi bare spise. Og så skal vi ud... Vi er nødt til at komme ud og lave noget ballade bagefter. Vi er simpelthen nødt til...
Ja, lige præcis. Ud og lave noget ballade. Hvad? Hvad for noget? Diana opdagede branden! Det er en situation, når der er brand på grunden. What? Okay, slukker hun den bare, eller? Kan jeg hjælpe hende på nogen måde? Sluk branden! Sluk dig selv først! Sluk dig selv. Okay. Så hiver hun havde lige den der sin neddel, eller? Alright. Så den der. Erstat $400! Nej. Nu skal vi bade igen! Nej. Det var utroligt. Hele dagen går... Okay. Du stinker til at lave mad. Lad os prøve... Skal vi prøve at lave mad igen? Nu er det snart aftensmad. Okay, nu fik jeg ikke noget frokost. Server aftensmad. Taco med fisk. Salatfaven. Okay, lad os prøve det der server. Det ved jeg ikke hvad, om det koster 3 gange så meget. Lad os prøve det. Ej, du er helt sodet til, mand. Du skulle lave en fucking toast. Og hvad skete der? Du brændte næsten huset ned. Vi får heller ikke lavet lektier i dag. Okay, skal vi lave lektier? Hvad er det der? Nej, det er der. Diana er alt for anspændt til at gøre det. Diana vil gerne komme over og hænge lidt ud. Yeah, man. Du skal være hjertelig velkommen. Du skal være hjertelig velkommen, Diana. Jeg har alligevel ikke andet at lave. Fuck lektier, mand. Jeg laver lektier senere. Kom ind for. Har hun fået en ny kæreste? Er det det, der betyder? Og du har det samme tøj på, som i går, ligesom jeg. Kan du ikke bare komme ind, eller? Jeg står bare og laver toast. Hvad er det der? Brand er slukket. Godt at brand er slukket. Det kunne næsten ikke være værd. 20 timer. Desperat efter sjov. Okay. Hun har virkelig brug for at lave noget sjov. Vi skulle nok have sagt nej til Dina. Kom nu. Forlad den der åndssvage toast. Hvor lang tid kan det tage, mand? Du må også gerne få noget, Dina. Kan vi give dig noget toast? Fortæl om konspirationsteori. Ja. Det gør vi. Med Yara. Ja. Chemtrails. Og drager og sådan noget. Vi er flirtende nu. Bronchi? Aha. Hun tror bare, vi er idioter. Exo. Og sådan fandt vi skatten. Ja, og nu vil hun bare gerne afsted. Læs af på nogen. Klik på en simmer, vel læs af. Det tror jeg ikke er godt af det. Læs af. Kan vi det? Jeg ved ikke, er vi uvenner nu? Ej, var det dumt gjort? Åh, det var måske dumt gjort. Snak med Dina. Spis nu din ostetøj. Nå, du er færdig. Okay. Kald til måltid. Stil væk. Hun er lige så sjov som vi er. Åh, ja. Brok dig over alt. Nej. Sjov. Lav en party. Vi har begge to brug for at spille computer eller sådan noget. Se fjernsyn. Kan vi se fjernsyn sammen? Hvis vi begge to har brug for noget sjov, så lad os se fjernsyn sammen. Bladidorza. Lad os se, hvad der sker. Er vi ikke snart færdige med det der mad der? Er vi ved at få svært? Kom herovre, der er fjernsyn herovre. Eller, det ved jeg ikke om det er. Dina, kom herovre, der er fjernsyn. Skal du ikke være med til at tage fjernsyn? Ja, vi ser en film sammen. Vi ser noget med et hus. Ja, klag over problemer, giv udtryk for beundring. Okay, prøv at berolige dig selv i spejlet. Det har vi ikke. Nej. Fuck lektier. Fortæl en vittighed. Okay, vi kan godt fortælle en vittighed. Er det sjov? Fortæl en vittighed. No. Er det ballade? Hvordan er vi? Hun er total fitness. Venlig. Jeg ved ikke engang, hvordan vi fortæller om vittighed. Hvor tror jeg en vittighed? Fortæl en hemmelighed, kan vi? Lad os tage et billede sammen. Lad os for evigt den her dag. Ja. Må blive snubbi. Det er fuldstændig sådan, den her, jeg forestiller mig, at 2 teenage-piger vil være sammen. Fuldstændig. Fuldstændig sådan den her. Grumsemorbæ. Klag over problemer. Får vi noget af det der? Hvad er det der? Maden smagte ikke ret godt. Dårligt tilberedt mad. Det er crap. Det kan jeg da ikke gøre for.
Ha' en dyb samtale med Dina. Kan vi ikke? Det synes jeg ikke, vi kan. Råbet. Nej. Kan vi ikke? Hvad? Flirter vi nu, eller? Hvad sker der? Jeg forstår ikke, hvad der sker. Kan vi blive kæreste med Dina, eller? Oh yeah. Buller. Men vi kan ikke få nogen børn, så. Nej, det går ikke. Det går. Klokken er snart 10:30, Dina. Jeg har ikke støvsuget endnu, og vi skal snart sove. Okay, men nu kan vi få den her bar op i hvert fald. Hvordan får vi så den her op? Kaffe, kald, uløg, hvad jeg synes, alle bruger. Okay, det er bare simpelthen bare ved at sove. Alright. Vis tøj frem. Og skal du se vores tøj? Oh, hvorfor ser hun sådan ud i ansigtet? Okay, nu gik hun bare i seng. Det kunne være, at vi skulle sende Dina hjem, måske. Dina, det er lidt smule upassende, du er her, mens jeg bare sover. Måske. Okay. Okay. Og ondt i nakken. Okay, hvor er det værd? Gå i seng. Sov. Gå i seng med dig. Dina, vi ses i morgen, Dina. Gå nu i seng. Sov. Hvad er det der? Ha' en dyb samtale med Dina. Nej. Du skal sove. Sådan. Energi igen. Okay, vi har styr på de her bar nu. Vi har ikke styr på lektier, beklager. Men i morgen kommer vi i skole. Vi skal op i god tid. Lad os stoppe klokken 6:30. Er det... Ja, det tror jeg nok. Okay, nu er 6:30. Så, der, 6:30. Op med dig. Op. Okay, så skal vi ud og tisse. Hvad er det for en lyd, det der? Lad os af på nogen. Er det Dina, der kommer igen nu? Det var utroligt. Vi skal så meget være kærester med Dina. Jeg blev bare kærester med den første, jeg overhovedet mødte. Så det er bare typisk mig. Tal med dig selv. Det kan vi godt. Tal med dig selv. Og så spis noget ostetoast. Snup et hurtigt måltid. Har vi ikke noget toast fra i går, eller? Åben. Lige præcis. Der er også mere hamburgerkage. Spis noget af den. Haps. Se, nu er vi oppe i god tid. Det er lige før, vi kunne nå at lave lektier. Men nej, nu laver altså ikke noget. Ikke noget lektier. Træk en genstand her, og slip for at sælge den. Nej, nu spiser vi. Og vi har ikke ryddet op, for i går. Rydde op. Og så skal vi skole. Og så tænker jeg, at vi kan få et fritidsjob også, eller sådan noget. Hamburgerkage, jeg er altså nødt til at prøve at lave det en eller anden dag. Og så ulækker den sød. Hun kan virkelig ikke lide den. Hun synes virkelig, den dårlige kage. Ja, altså, det kan man måske lidt godt forstå. Alright. Lad os få skoledagen overstået. Jeg tænker, du selv kan fikse noget tøj. Og rydde op. Vi vasker simpelthen op derude. Vi skal have et fædrehus. Men lige nu er vi altså ved at løbe tør for penge. Jeg ved ikke, hvordan vi kommer til at få flere penge. Men jeg tænker, det er noget med, at vi kan få et job i weekend og sådan noget. Men jeg ved ikke helt. Og så med husleje, og jeg har ingen idé om, hvordan vi nogensinde skal klare det her. Jeg ved bare, at Dina og jeg, vi er så tæt nu på at blive kærester. Det kan vi godt lide. Uanset hvad det ud, hvis I gerne vil se endnu mere Sim 4, så kan I vise mig det ved at smide det op til et like og en kommentar lige nedenunder. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber helt vildt meget, at vi ses i næste afsnit.